Jeg ønsker alle en rigtig glædelig jul. Kan du ikke prøve at komme en lille smule i julehumør? Du er så fucking udlig ved rummet. Ved du godt det? Jeg gider ikke det, jeg siger til mig. Glædelig jul. Der sidder min eksmand og drikker sig fuld. Nej, skal vi have andet? Jeg tror, vi skulle have kalkun. Nu havde jeg ellers lovet mig selv en mager jul. En mager jul, det behøver du sgu da ikke. Det er noget andet med os, ikke Katrine? Nå, må vi gik turen herover, så? Det blæste en del over fjorden. Ja, så det var far, han kan sætte over til ordentligt. Det er ikke også rigtigt, mor. Ej, du er så fræk. Nej, Torben, Jens Peter skal ikke have champagne. Ah, come on, det er juleaften. Jeg elsker det der selfies. Skål og velkommen. Hælde jul. Skål. Og Patricia kommer også. Patricia? Nå. Oh well. Hej, søs. Hej, Patricia. Hvor ser du godt ud. Og jeg er så glad for, at man kom. Det måtte du heller ikke. Nej, kom nu. Hej. Er det okay? De spiser ikke så meget. De sneer. Vil I have noget champagne? Ellers tak. Jeg drikker sgu ikke mere. Så. Jeg har vandet! Nej, den går ikke. Det skal være en hel mand uden har. Du er det bare! Du for helvede! Smil. Hej, hej. Det går, det går. Gør det. Selfie! Jeg gider ikke mere, jeg tager hjem. Ja, det tror jeg også, jeg har. Ja, det behøver altså ikke at blive et problem, det her. Vi har rigeligt med sengetøj, ikke, Katrine?